Hej alle venner, her hos Fisto er vi klar. Sneen er kommet over hele landet, og vi er klar til at levere huer og handsker og alt, hvad du skal bruge. Der er pivkoldt. Mangler du også et par handsker, ligesom jeg gør her, så har vi det her håndvarmer her. Bare klik den her lille klips, så varmer den ned i hånden, når du er ude og skovle din sne. Ellers så bare du ud af på med skoven her, og så bare skovle. Eller på med snebrillerne. Så bare afsted. Nej, det var sgu da bedre, var det ikke det?